Jeg tror, at kystfiskeri for mig, beskrevet med et ord, er en legeplads. Frihed. Der er så sindssygt meget plads omkring en. Og man er bare ude og fri og altså ofte sig selv. Altså hvis jeg skulle vælge én fisk at fiske efter resten af mit liv, så ville det være en havørred. På en eller anden måde, så er det sådan lidt en enhjørning. Det er jo toppen af toppen. Det er den der fisk, der har valgt ikke at toppe i åen, og blive ude i havet og spise stor og bare være i den bedste kondition. Så hvis du får lov til at narre sådan en, og få den til at hugge, og du så også får den i nettet, det kan jo ikke blive federe. Altså, det er fantastisk, og man bliver sådan fuldstændig grebet af den der taknemmelighed over, at det lykkedes. Altså, fordi der er så mange ting, der skal være rigtige, før at det sker. Da jeg fangede min første havørred, der havde jeg lige haft et langt sygdomsforløb med blodpropper i lungerne, og jeg tror, at det var en stor del af det der med at hele mig. Fordi det tvang mig til at komme ud, og det gav mig en grund til at presse mig selv og hele tiden klø på. Den der følelse af at have fanget sin første havørred i det der kæmpe store hav, det efterlod mig med den der følelse af, at okay, hvis jeg kan det her, så kan jeg sgu alt. Kystfiskeriet er helt klart, altså, der mit hjerte er. Altså, havørreden vil altid være utrolig specielt for mig. Sindssygt nervepirrende. Adrenalin, der bare pumper derudad. Mega nervøs. Louise tager lige. Bare prøv at nyde det. Sådan, ja. Det er fint. Det er meget svært med sådan en fisk. Altså den der mønhavørred, som jeg bare har drømt om, altså det er jo denne her. Prøv at se en fisk. Altså det er for vanvittigt. Adrenalin, der pumper i hele kroppen. Det var den der fisk, vi kom efter. Kæft, den var flot. Hold kæft, hvor var den flot. At det tager lige lidt tid, før jeg falder til ro igen. Så jeg tror, måske skal jeg lige sætte mig bare lige 2 minutter. Og bare lige nyde det her, fordi at... ja, det var fedt. Det var fedt. Jeg har et arbejde, hvor der er store beslutninger, der vejer tungt, og der kan være rigtig, rigtig travlt og meget stress. Så fiskeriet for mig, det er også en måde at stresse fuldstændig af på, og ligesom glemme alle de ting. Så jeg bruger det også helt sikkert som en form for terapi. Det er et sted, hvor jeg ligesom har fuldstændig ro i hovedet, og jeg lidt glemmer alt, hvad der er omkring mig, fordi jeg samtidig har så meget fokus på det, jeg laver, samtidig med, at man kan høre bølgerne og fuglene fløjte og alle de der ting. Dejlig blank fisk mere. Så jeg kan sgu ret godt lide møen egentlig. Det må jeg sige, hvilken velkomst vi har fået. På en eller anden måde stopper tiden jo bare sådan fuldstændig. Fordi det eneste i hele verden, der sker, det er den der fisk. Der er ikke noget andet i hele verden, der er vigtigt i det der øjeblik. Altid det er et sjovt fænomen, når man fisker. Fordi 6 timer, de kan jo godt flyve afsted på kysten. Samtidig, når man så har en fight med en rigtig god fisk,
så tror man jo, at man kan stå og fighte den i 10 minutter, og i virkeligheden så er der kun gået 2. Ja. Der er det ligesom om, der er det omvendt, der står alt bare sådan. Det er det der bare ikke må ske. Det er også det, havet fiskeriet kan. Men altså, der er jo masser af fisk her, der er masser af action. Så jeg er optimistisk omkring, så må vi jo bare prøve igen og klø på. Det er altid hårdt at miste en stor fisk. Og jeg har det virkelig dårligt. Det er altid træls. Det skal du ikke være. Prøv her. Ej, hallo. Kom her. Hvis jeg ikke har været ude at fiske i lang tid, så løber jeg nærmest rundt på vægte derhjemme, fordi at den der trang til at komme afsted, og det der ro, som man får ude ved vandet, og det er ligegyldigt, om du er afsted en halv time, eller om du er afsted en hel dag. Altså, den der tid, du bruger ved vandet, den bliver bare sådan totalt fordoblet i dit energiniveau, når du så kommer hjem. Og på den måde, så tid kan jo godt være... Altså, det er jo ligegyldigt, om du kommer afsted en halv time, og det er ligegyldigt, om du kommer afsted i kvarter, hvis det er det, du har. Bare du kommer afsted og får lavet de der batterier op.